Okay, så kører vi den der. Ja. La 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 la. Ja, det er godt. La la la. Ja. La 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 la. Okay. La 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 la. La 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 la. 1, 2, 3, 4 og sådan der. Jeg skulle have lavet lektier i går, men jeg var ikke kvar. Jeg spillede dagen væk på min Commodore. Jeg var ikke kvar. La la la. Nu er jeg lige dumpet. Det er typisk mig. Nej nej. Yeah. For jeg er ikke kvar. For jeg er ikke kvar. For jeg er ikke kvar. La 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 la. Jeg ville programmere et spil, men jeg er ikke kvar. Det vil alle sgu da. Havde ikke det, der skulle til. For jeg er ikke kvar. La la. Nu koder jeg på HTML. Det er typisk mig. Yeah, for jeg er kvar. For jeg er kvar. For jeg er kvar. Ikke. Jeg fulgte ikke råd fra min boss. For jeg er kvar. Så jeg købte mig en Macintosh. Jamen, så er jeg jo et kvar. La la la. Nu er jeg en totalt arrogant fanatisk fra psykoflække spasserne der. For jeg er ikke kvar, for jeg er ikke kvar, for jeg er ikke kvar. Da, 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 da. Jeg havde en tøs, der var fræk, yeah. Men jeg var ikke kvar. Okay, hvad gjorde du? For jeg spillede nemt spil endnu i træk. Jeg var ikke kvar. La la, nu boller hun med en sportsmand. Det er ikke mig. Nej, nej. Næ, næ, for jeg er ikke kvar. For jeg er ikke kvar. For jeg er ikke kvar. La da, da. Jeg troede, jeg skulle blive rig. Jeg var ikke kvar. Satsede alt på dotcom industri. For jeg var ikke kvar. Nu satser jeg på bistand. Det er typisk kvar. Yeah, for jeg er kvar. For jeg er kvar. For jeg er kvar. Nu kunne jeg lige så godt tage heroin. Men jeg er kvar. Så jeg sprøjtede mig med ren stryklin. Jeg er ikke kvar. La la la. Nu er jeg. Søren for helvede. Er der nogen, der har 2 kroner til en kop kaffe der eller noget? Så ba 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 ba